Jeg er Yang Bo og åbner snart en udstilling her på Statens Museum for Kunst. Udstillingen hedder Take My Breath Away. Jeg vil have en titel, der indebar en kollektiv hukommelse, som har præget mange af dem, der kommer til at se udstillingen. I udstillingen kommer til at indebære mange års forskellige produktioner. De forskellige produktioner har omhandlet forskellige interesser, jeg har haft igennem de sidste 15 år. Når jeg kigger på Lysekronen, tænker jeg altid på historien med, at jeg tog min far hen til stedet, før jeg tog den ned. Og på vejen i taxaen beklagede han sig altid over, at vi skulle hen til dødens rum, til forræderiets rum. Og han var meget emotionel. Og jeg havde bedt stedet om at tænde op for Lysekronen, så den var mere prangende, fordi at Lysekronen var jo designet til en balsal, så du ved, med spejle. Og da han træder ind, så siger han, det eneste han har at sige er, at dronningen af Danmark må have en af de her i hendes slotte. Og jeg synes, det var det, der virkelig for mig konstituerede værket, eller fremhævede værket. Fordi han så det rigtige. Han så formålet ved design som en lysekrone. De er jo designet til, at når man træder ind i en ballrum, så efterlader man sine sorger. Og det var det, han gjorde. Altså, jeg tog ham jo ind og se på ballsalen, inden den ville forsvinde. Fordi jeg tænkte, det var hans historie. Men jeg opdagede jo, at hans historie også historien om at leve i Danmark flere år, end han nogensinde har levet i Vietnam. Derfor tænkte han på dronningen. Så historie er jo en kollaps af ting. Og historie er også en forglemmelse mange gange. Og det er nok det, jeg ser i værket. Så jeg mødte Joe, da jeg var på et residency i LA. Det er en af de første projekter, der ligesom rykkede mig et andet sted hen. Det satte i hvert fald en standard for værker senere hen. Fordi at det var ikke et værk, jeg sad i et studio og tænkte på. Det var et værk, der kom til mig, tænker jeg. Da jeg stod foran den her person, der på den ene side havde arbejdet i Vietnam under hele krigen, og på den anden side var homoseksuel. Så den kombination af ting har jeg jo aldrig tænkt på. Jeg sad jo ikke i et studie og tænkte på, at jeg skulle lave et projekt omkring homomiljøet i Vietnam under krigen. Det kom jo til mig. Og jeg troede, jeg skulle have en oral historie fortalt. Så jeg mødte op med ham og brugte meget tid på ham, og vi blev venner. Og på et tidspunkt tog jeg til Vietnam med ham. Og der var det, at jeg opdagede, at han havde de her billeder, fordi at da vi så, hvilket sker ikke så ofte som før, men fyre holder stadigvæk i hånd eller sover tæt sammen på gaden eller i gaden. Og det er en anden form for mandlig intimitet. Ikke fordi det er homoseksuelt, men det er faktisk et tegn på en hypermaskulin samfund, hvor man ikke tænker på, at de ting eksisterer. Og så da Joe så det for første gang i 62, man skal jo tænke på, at han kom fra et super homofobisk samfund, var jo en mental befrielse for ham, at der var mulighed for at interagere anderledes mænd imellem mændene. Så han fortalte mig, at han ikke kunne hjælpe ham selv. Han måtte bare tage billeder. Og jeg spurgte ham så, har du stadigvæk de billeder? Og at han sagde, at han havde alle de her billeder derhjemme i hans garage, bla bla bla. Så jeg fløj efter Vietnam til LA og ryddede op i hans kælder. Og der fandt jeg så ikke kun billeder som dokumentar, men det fantastiske var, at de var virkelig, virkelig smukke billeder samtidig. De skulpturer, hvor jeg har brugt antikviteter og kristne objekter, de senere i hvert fald, de er værker, som er ret anderledes fra mine andre værker, fordi de er lavet for meget egoistiske grunde. Fordi at de er lavet til, at når jeg kigger på dem, tænker jeg altid på, at alle de her imperier
de kommer og de går. Så på et tidspunkt forsvinder ting bare. Og det er beroligende at tænke på. She's more like a beauty queen from a movie scene. Altså det er Michael Jackson. Ikke? Det er en af de første værker, hvor jeg brugte det oprindelige amerikanske flag, som består af 13 striber og 13 stjerner. Og de repræsenterer selvfølgelig uafhængighedskrigen over England. Og det er selvfølgelig fejringen af deres uafhængighed. Når jeg kigger på ting, så kigger jeg på historiens ironi. Historie er jo ikke noget, der er statisk. Men når man kigger ind på den, så er den meget mere cirkulær. Og det synes jeg er en sund tanke at have. At forstå historie på den måde. Og det er jo interessant at tænke på USA som værende et sted, der sloges for sin egen uafhængighed til den position, som de har i dag. Og hvordan ting forandrer sig. Jeg opvoksede ikke i et privilegeret hjem. Min familie, der boede i Tyskland, de kom fra værre steder. Altså, de havde værre vilkår. Min mormor, som boede der, det var altid interessant for mig at observere, hvad det egentlig betød at være flygtning et sted, hvor man ikke klarede sig ret godt. Og det var interessant for mig at tænke over det der med, at man er så politisk hjernevasket, at man vil flygte til et andet sted med risikoen for at dø med hele sin familie. Og at ende et sted, hvor min mormor havde ikke engang overskud til egentlig at forstå, hvor tragisk hendes situation var. Og det jeg ville gøre, det var, at jeg ville lave et portræt af hendes omstændighed, og ikke hende. Men at tage de her objekter, som er projektioner af et samfund, der modtager flygtninge, ved at give dem ting, de projekterer. Altså, der er jo nogen, der sidder bag et skrivebord og tænker, nå, men det er godt, så får de et køleskab, et vaskemaskine og en tv, og så good luck. Ikke? Og så samtidig ved kirken så også, når der kommer katolske flygtninge. Jeg ved stadigvæk ikke i dag, hvordan de ved det, men de sender så kærligt de her kors og bibler. Og for mig var det, altså på det, da værket lavede, kendte jo folk jo ikke til min historie eller mine værker på den måde. Men det var interessant for mig at tage objekter, som vi alle kender så godt til, og udstille dem. Og udstille den mangel af forståelse af hinanden, som er den reelle verden, vi lever i. Og det var for mig meningen med værket. Men i dag er det så selvfølgelig ændret sig, fordi der er skrevet meget om det, og der er masser af informationer derude. Men oprindeligt var det virkelig et værk, der omhandlede den kløft, der er mellem mig og dig. Et emne, som jeg tænker meget over, er jo det der med, hvordan et givet samfund, hvad er det, de definerer som kvaliteter, og hvad er det, der ikke er kvaliteter. Og de er jo konstruktioner. Og de konstruktioner, synes jeg, at man kan med god grund være uenig med på mange måder. Så for mig, hvis et værk er succesfuldt, så er det, at man kan jonglere med de forestillinger. Enhver, der skriver eller læser, vietnamesisk læser det på latinsk i dag. Og det, der interesserede mig, det var, jeg har jo altid vidst, fordi min far han ville skrive de her menukort og skilte i hans grillbar, 25 kroner for en burger og pomfritter eller whatever han solgte. Men det var det, han brugte sin fine håndskrift på, fordi han lærte aldrig, altså han taler ikke fransk eller engelsk og lærte dårligt nok at skrive på dansk. Det jeg prøvede at gøre, det var at aktivere den egenskab, min far har,
med K, med hans fine håndskrift. Og da jeg opdagede på et tidspunkt det her afskedsbrev fra Théophane Vénard, som var en fransk missionær i 1800-tallet, skulle henrettes, og han skriver det her smukke farvelbrev til sin egen far. Jeg ved ikke, hvordan det opstår, men det er bare, når de informationer og omstændigheder falder sammen, og at værket ligesom er givende. Så i dag, der sidder han og skriver de her breve til folk, der bestiller dem igen og igen, og hans håndskrift bliver mere og mere som en maskine. Og det er godt. Arbejdet med Skulpturgaden og gangen og caféen var mere en måde at aktivere museet på og engagere folk i museet. Altså, jeg laver den her udstilling, og så forsvinder jeg. Dem, der er tilbage, er selvfølgelig beskueren og folk, der arbejder her. Og jeg tror, det er sundt at have et sted, hvor man føler, at det er dejligt at komme ind til. Det var et forslag for at aktivere og tilføje det en energi, men også en privilegie at arbejde med andre folk, at få andre folk engageret. Det kommer til at se de forskellige steder, og ikke kun mig. Det er forslag, og det er en måde at få folk. Der har været masser af fantastiske folk over. Frederik, der arbejder med caféen, drengene her, der laver blomsterbedene, og det kan ændre sig, og det kan blive til noget andet, men at vise, at bruge stedet. Jeg håber, at mine værker peger forskellige steder hen. Jeg tror, når man kigger på ens egen tid, må man også forstå ens fortid, eller fortiden, der har defineret ens tid. Og jeg tror på, at man skal kigge også frem i tiden. Så det er helt sikkert en anskuelse af livet, som jeg lever med, som forhåbentlig er udtrykt i de ting, jeg gør.